Hej så. Mit navn, den er Jens, og jeg er bogtaler. Jeg har selvfølgelig også taget min duk med i dag. Han hedder Jens, ligesom mig. Grunden til at jeg sidder her i dag sammen med Jens, det er sådan set fordi jeg gerne vil fortælle jer en lille historie. Historien den starter ude på, ja, lad os bare kalde det Lars Tølskids marker. Fordi der går Jens nemlig rundt en skønne dag. Han går rundt og hygger sig. Kan I se, han hygger sig? Så siger Jens lige pludselig, oj, jeg hygger mig, siger Jens. Og så lige pludselig så møder han mig, altså mig Jens. Så siger jeg til ham, hej Jens, hvordan går det? Så siger Jens så, jo, det går sådan set fint. Og så går vi så hver til sit igen, og Jens han går lidt videre, og jeg går lidt videre. Så lidt senere på dagen, så mødes vi igen. Så siger jeg så til Jens igen, nå, hvordan går det så? Altså hvordan det er gået i mellemtiden, mellem vi snakkede sammen sidst. Og så siger han så, det er ikke gået særlig godt, siger han så. Og så siger jeg så til ham, nå, hvorfor er det ikke gået? Det siger jeg til ham altså, hvorfor er det ikke gået særlig godt, siger jeg til Jens. Så svarer Jens til mig, det er fordi jeg er væltet på cykel. Han siger, han er væltet på cykel. Så siger jeg selvfølgelig til ham, nå, det lyder da ikke særlig godt, det siger jeg til Jens. Men så siger Jens, nej, det er sådan set ikke særlig godt. Men så spørger jeg så, jamen, har du ikke fået nogle skrammer eller noget, sådan, når du har været ude at cykle og været væltet på cykel? Men så siger Jens så, nej, det har jeg faktisk ikke, fordi jeg har brugt en cykelhjelm. Han har haft en cykelhjelm på hovedet. Så det er sådan set dagens, jeg ved ikke, hvad man kalder sådan noget, dagens lektie til alle jer. Altså, du skal sådan set bare bruge cykelhjelm. Så skal alle sammen nok gå godt. Er det ikke rigtigt, Jens? Jo, det skal det, sagde Jens så. Så det var sådan set bare det for i dag. Tak for i dag. Hej hej.